Politik og politiske grundholdninger og ideologier. Frihed og lighed. For socialisterne handler det mere om frihed fra bekymringer og lighed for alle. Hos de konservative er det ikke noget, man udpræget vægter friheden. Men lighed er der ikke super meget af, medmindre man er ens inden for de klasseskel, der er. Hos liberalisterne, de liberale, er det frihed til sig selv, personlig frihed, og at for ligheden er det alle lige for loven. Menneskesyn. Hos socialisterne er det alle er lige meget værd. Hos de konservative spiller mennesket en lille rolle. Det er samfundet, der er vigtigt. Det bestående samfund. Hos de liberale er det enkelte menneske vigtigt, og det skal ikke styres, men sættes fri. Værdier og vigtige begreber for ideologien har svaret lidt ens, som værende, at værdier og vigtige begreber er sådan set ind under det samme. Og for socialisterne er det frihed og lighed for alle og solidaritet. Og de konservative er det bevarelse, ansvar, pligter og hierarki. Bevarelse af samfundet og ansvar for sig selv og hinanden, og de pligter, der ligger i det bestående samfund. Og hos de liberale er det frihed for den enkelte, der er vigtigt, og den lille stat. Og de politiske partier, der falder ind under ideologien, hos socialisterne må det blive Socialdemokraterne, Socialistisk Folkeparti og Enhedslisten. Hos de konservative, der er i virkeligheden egentlig kun partiet de konservative, der kan lægges i den skole. Dog ligger Radikale Venstre, og især Dansk Folkeparti døber også gerne deres hænder og fødder i de konservative ideologier, selvom de gerne ligger på højrefløjen, hvor man kalder det for de liberale. Men de mere grundlæggende liberale værdier mere repræsenteret af Venstre og Liberale Alliance, og dels både Dansk Folkeparti og Radikale Venstre, og selvfølgelig konservative.